Det vestlige marked for adoptivbørn er nærmest umætteligt. Derfor griber de kyniske købmænd både til svindel og kidnapning for at opfylde behovet. Og nogle af de ulovligheder, vi kan afsløre i aften, har direkte forbindelse her til Danmark. Vi er på vej ud til en lille indisk landsby. Her møder vi Ramesh Kulkarni. For få år siden var han en lykkelig familiefar med kone og børn. I dag har han mistet alt. Ramesh Kulkarnis kone er død, og børnene er forsvundet. Sporet efter børnene viser sig at føre hele vejen til Danmark. असताना सुद्धा भरपूर प्रेम करतो, खायला प्यायला भरपूर देत होतो. तसं काय माझी कमतरता नव्हती त्यांना. भरपूर पैसा अडका खायला देत होतो मी. I marts 2002 rammes familien pludselig af en tragedie. Ramesh Kulkarnis kone dør af gulsot, bare få måneder efter, at deres yngste barn er født. त्यामुळे मी 15 दिवस कसं तर तिथे मुलांना दवाखान्यात सांभाळलं. मग तिथून मला कामाचा त्रास व्हायला आणि मुलं काय मला जेवण खाण असले असं भुक्याच्यामुळे ते काय मला तिथलं त्यांना बघवना. Som ugerne går, bliver Ramesh Kulkarnis situation mere og mere desperat. Han forlader sit job og tager børnene med hen til sin nærmeste familie. Men familien er fattig og kan ikke forsørge Ramesh Kulkarni og børnene. En ven af familien foreslår derfor den fortvivlede far at aflevere børnene midlertidigt på et børnehjem. मुलांना म्हणजे त्यांना सांगितले, मुलांना म्हणलं इथं आई तुमची वारली असल्यामुळे इथं तुम्हाला कोणी सांभाळत नाही आणि तुम्ही शाळा चांगली आहे पुण्याला, तुम्हाला शाळेमध्ये दाखल करायचं आहे, मी प्रत्येक महिन्याला तुम्हाला येऊन भेटतो. Allerede dagen efter kommer en repræsentant fra børnehjemmet Pret Mandir, som ligger i storbyen Pune, for at hente børnene. Han forsikrer Ramesh Kulkarni om, at han kan besøge sine børn så tit han vil, og få dem tilbage når som helst. Ramesh Kulkarni beslutter at sende børnene afsted, indtil hans økonomi er forbedret. Men denne beslutning viser sig at blive skæbnesvanger for familien. Danmark er, sammen med USA, Italien og Spanien, et af de største aftagerlande af indiske adoptivbørn. De seneste 9 år er knap 900 indiske børn blevet adopteret af danske familier. I takt med, at fertiliteten falder verden over, stiger konkurrencen om adoptivbørnene. Rygter florerer om et kynisk adoptionsmarked, hvor børn er en dyrebar handelsvare, og hvor store pengesummer skifter hænder. Historier om korruption, pengeafpresning og salg af børn dukker op på det internationale adoptionsmarked. Et marked, hvor også de 2 eneste godkendte danske adoptionsformidlere, Danadopt og AC Børnehjælp, opererer. Det er blevet meget, meget trendy igennem de sidste 5-10 år at gøre det for hele den vestlige verden. Så hele Europa adopterer rigtig mange børn i dag, og USA gør det også. Og det har betydet i de lande, som giver børn til adoption til andre lande, at der er presset blevet større. Og det mærker vi også i Indien. Og netop dette pres er et stort problem, mener FN's børneorganisation UNICEF. Unfortunately, what sometimes happens is that because there's so much interest in adopting usually young children, and there aren't so many young children who are truly abandoned available, you end up with a pressure to find children available for families instead of families for children, and that's where the problem of the business begins. For at komme ind bag facaden i adoptionsverdenen, udgiver vi os for at være en nystartet dansk adoptionsformidler. Via vores fiktive firma med navnet Danish Adoption Service vil vi finde ud af, hvilke aftaler, der bliver indgået mellem børnehjemmene i Indien og de udenlandske adoptionsformidlere. Vi vil undersøge, hvilken rolle penge spiller, når det gælder aftaler om adoption af børn. I'm calling from Denmark. Vi ringer til børnehjemmet Priyadashini i byen Pune. Et veletableret børnehjem, som danske AC Børnehjælp har formidlet børn fra i årevis. We are looking for new partners in different countries, and we heard about your agency that it should be a good one. Yeah, we are interested. Børnehjemmet er interesseret i et samarbejde og vil gerne møde os. Vi spørger, hvordan vi skal forholde os til spørgsmålet om penge.
when you meet with Mr. Kumar, Yes. then we decide. Huh? Kumar er børnehjemmets leder. Vi aftaler et møde med ham et par uger senere i Indien. Ramesh Kulkarni glemmer aldrig dagen, hvor han sendte sine børn afsted mod børnehjemmet. वाईट वाटायला ना रडत बसलो होतो आतल्या खोलीमध्ये. मला बाहेर येऊ दिलं नव्हतं त्या साहेबांनी. आतल्या रूममध्ये तुम्ही येऊ नका म्हणले. मुलं तुमच्या दोसरा काढतील, तुम्ही आतल्या रूममध्ये बसा म्हणले. Repræsentanten fra børnehjemmet Pretmandir fortæller, at de vil passe godt på børnene og sørge for deres skolegang. Inden manden kører væk med børnene, beder han Ramesh Kulkarni om at underskrive et papir. Papiret er på engelsk, og ifølge manden fra Pretmandir er det børnenes indskrivning på børnehjemmet og skolen. Ramesh Kulkarni forstår ikke engelsk, men underskriver alligevel papiret. त्यांनी मला असं खोल विचारून काही सांगितलं नाही की बाबा ही तुमची मुलं आम्ही अडॉप्शनला देणार आहे, देते वेळी कल्पना देतो, असं काही एक शब्दसुद्धा प्रेतमंदिरमधली माणसं बोलले नाहीत आम्हाला. फक्त म्हणजे सही करा, मुलं पद्धतशीर राहते, तुम्ही महिन्याला येऊन भेटू शकताल, एवढं म्हणल्यानंतर मी त्याच्यावर सही केली. På dette tidspunkt har børnehjemmet Pretmandir, hvor Ramesh Kulkarnis børn altså er, i flere år været anklaget for pengeafpresning og korruption. Allerede i år 2000 begynder alvorlige anklager mod børnehjemmet og dets leder Basin at strømme ind. They are not following the proper procedures, and rather he's selling babies, you know, and especially for foreign adoption. Devayani Tuma kender til alle anklagerne mod Pretmandir. Hun er medlem af børnerettighedskomiteen i området, hvor faren bor, og ved, hvordan børnehjemmet arbejder. They get from all other institutions from all over Maharashtra. They are literally, their social workers are hunting out for babies. Listen af klager fra udenlandske forældrepar og adoptionsformidlere er lang. Ifølge dokumenter, som 21 søndag er kommet i besiddelse af, anklages Pretmandir på et møde mellem de indiske adoptionsmyndigheder KARA og udenlandske adoptionsformidlere for en lang række ulovligheder. Her fremgår det, at børnehjemslederen Basin systematisk kræver mellem $5.000 og $15.000, altså op mod 85.000 danske kroner per barn, der adopteres væk. Enorme pengebeløb i Indien. Adoptionerne er altså en ualmindelig god forretning for børnehjemmet. I would call it a baby business only. Baby selling. Det fremgår også af klagerne, at mange børn er syge og underernærede, og at dødeligheden på børnehjemmet er meget høj. Børnehjemslederen Basin opfører sig truende over for de udenlandske adoptionsformidlere, og forældrepar bliver presset til at betale ekstra pengebeløb, når de kommer for at afhente deres børn. Pretmandir samarbejder med en lang række udenlandske adoptionsformidlere. Indtil 2003 var Danske AC Børnehjælp en af dem, og omkring 20 børn er kommet til Danmark gennem AC Børnehjælp. Den svenske adoptionsformidler Adoptionscentrum beslutter allerede i år 2000, efter et besøg på Pretmandir, at de ikke vil samarbejde med børnehjemmet. Vi blev ganska chockade. Vi tyckte att barnen togs inte väl om hand. Barnen hade det ganska miserabelt. Ungefär det sämsta barnhem som jag hade sett i Indien. Monika Lind, som er leder af Adoptionscentrums Indiens program, er så rystet over forholdene på Pretmandir, at hun vælger at sende en skriftlig klage over børnehjemmet til de indiske adoptionsmyndigheder KARA. Hvis man kom som adoptionsformidler på det tidspunkt i år 2000, kunne man så undgå at se, at børnene ikke havde det godt? Jeg tycker inte det. Men Danske AC Børnehjælp vælger at fortsætte samarbejdet med børnehjemmet indtil foråret 2003, selvom anklagerne mod Pretmandir og mod børnehjemmets leder altså er velkendte i adoptionsverdenen. Giver det der slet ikke stof til eftertanke, at I ikke opdagede de ting? Altså, man kan jo ikke opdage ting, før man opdager dem. Og jeg har ikke opdaget noget konkret. Det har ikke været holdt hemmeligt? Nej, det har inte gått att hålla hemligt, för du har ju pressen också. Och alla i Indien har känt till det. Alla är ju upprörda, alla pratar mycket om det här. De indiske myndigheder har flere gange grebet ind over for Pretmandir. Senest i april 2007, altså for kun 2 måneder siden. Børnehjemmet har nu fået frataget sin licens til al adoptionsformidling,
og en politiundersøgelse af institutionen er lige nu i gang. Det här är oerhört tragiskt. Ramesh Kulkarnis svigerforældre, børnenes bedsteforældre, bor i en lille landsby omkring en time fra faren. De var meget tæt på deres børnebørn inden morens død. आम्ही आमच्या मनापासून ओळखतो त्यांना हृदयापासून. आमचं इथे मग समोर काय वाटतं त्यांना काय पाहिजे, काय हवं काय असेल, करत काय असतील, मागणे, कुठे जात असतील, कुठे काय हिंडत असतील, काय करत असतील, मग सगळं आम्हाला वाटतं काय करणार. विचार करायचा आणि इथंच बसायचं, कुठं जायचं. Først en måned efter, at børnene er sendt væk, får bedsteforældrene at vide, at deres børnebørn befinder sig på børnehjemmet. Sammen med Ramesh Kulkarni tager de til børnehjemmet Pret Mandir i Pune for at hente børnene hjem. म्हणले आम्ही त्यांना, तर त्यांनी सांगितलं तसं नाही म्हणले. त्या मुलाला जवळ म्हणले एकेका मुलाला 50,000 रुपये तुम्हाला द्यावं लागतील म्हणले इथं. त्या मुलांच्या आम्ही तुम्हाला बोलू म्हणले. मग द्या म्हणले मुलं तुम्ही, ते कोर्टातर्फे. They cannot demand money and tell them that you give us money, then only we'll give you your children. They have no right to say that. Hverken Ramesh Kulkarni eller bedsteforældrene kan skaffe de mange penge til at købe børnene tilbage. Familien må derfor forlade børnehjemmet og tage hjem uden børnene. Hello. Nice to meet you. Christian. I samme by som det skandaleramte børnehjem Pret Mandir ligger også børnehjemmet Priyadarshini. Det er det børnehjem, vi har aftalt et møde med hjemme fra Danmark nogle uger tidligere, og det børnehjem, som AC Børnehjælp samarbejder